Jeg tror på, at ham, der opfylder vores inderste behov, det er Jesus. Den kærlighed, som vi alle sammen længes efter, den er vi allerede elsket med, og den er vi elsket med af Jesus. Så det her kærlighedsbehov, vi har inde i os, det er kun Jesus, der kan fylde det. Og alle andre behov, jeg har, dem kan Jesus også gå ind og dække. Jeg tror, han er vores provider nummer one. Og jeg synes, at en af de største udfordringer ved at få en kæreste, det var, at nu var der lige pludselig en, der på en eller anden måde konkurrerede med Jesus om den her kærlighed og om at få lov til at opfylde mig. Og der tænker jeg, det faktisk som en kæmpe velsignelse at være single, for der er ikke andre steder at gå hen med det, end at bare give det til Jesus. Og så får man også lov til at mærke, hvordan han fylder det op. Det kan godt være, han ikke gør det på den måde, vi troede, han ville gøre det, eller på samme tid, som vi gerne ville have det. Men han gør det, og han giver os noget, som mennesker ikke kan give os. Jeg kender ingen, der ikke på noget tidspunkt i livet har længtes efter en partner. Så det synes jeg bare så dejligt, hvis vi kan støtte og opmuntre hinanden i det. Men at forvente, at det er det, du skal med dit liv, det er jo der, hele problemet ligger. Olga i missionshuset, som kommer hen og prikker til. Stakkels Karl på 30, som stadig er single, og det er så synd for ham. Og hun har da fundet en lille sød pige, som hun synes, at han skulle tage at se. Den der forudindtagethed om, at selvfølgelig skal du også have en kæreste, og selvfølgelig vil dit liv blive bedre, hvis du fik det, og selvfølgelig er det den vej, livet går. I en perfekt verden, der tror jeg sådan set, at alle vil have en partner, som de kunne elske og støtte sig op af. Men sådan er vores verden bare ikke. Og derfor så tror jeg også, at Gud han har rigtig gode gaver for os, når det ikke er sådan, livet det ser ud. Vi skal i hvert fald stoppe med at sætte lighedstegn mellem, at det at være gift og lykke, det er det samme, og det at være gift, det er på en eller anden måde at være nået længere i Guds plan med vores liv. Jeg har bare fået lov til at møde mennesker, der lever som single, og som har fået virkelig værdifulde liv ud af det. Mennesker, som helt tydeligt har fået lov til at gøre indtryk i andre menneskers liv, og nærmest redde andres familier, fordi de havde tid og ressourcer til at være noget for dem. Altså, når jeg kigger på min egen kirke, kan jeg jo se, at der er rigtig meget, der er drevet af singler. Og sjovt nok, så snart de får en kæreste, eller når de bliver gift, så forsvinder de lidt ud af den frivillige stab i kirken. Når det er sagt, så kan det jo stadig godt være en kæmpe sorg at være single, fordi man lige præcis savner noget i livet, noget nærhed, noget intimitet. Altså, sex fylder jo sindssygt meget i vores samfund. Det er alle steder, og vi får det lige op i ansigtet, hvis ikke at vi virkelig skåner os selv. Og det gør det bare heller ikke særlig nemt at høre til den der minoritet af danskerne, som vælger det fra, eller som i hvert fald lader det betinge af at være gift. Det er overhovedet ikke nemt. Så det er både svært, fordi at vores kultur siger, du er godt nok mærkelig, men det er jo også super svært, fordi vi har en krop, der vil det stik modsatte. Og jeg tror også, at vi skal knytte os hertil, til det Jesus han siger, at Gud er os sammen, når der er fristelse i vores liv, så finder Gud os altid en udvej. Og det tror jeg også er gældende i det her. Man kan snakke meget om sex og om drifter og sådan noget, men jeg tror virkelig, den største udfordring for singler, det er jo lige præcis det identitetsmæssige. Det er det her med at føle sig forkert. Føle, at man ikke er det rigtige sted i livet. Ikke føle at være der, hvor man bør være. Det var meget tydeligt for mig, at da jeg nu engang stoppede i det tidligere forhold, der var der kæmpe hul indeni. Der var virkelig en længsel, der var blevet hjemløs. Og der blev det meget tydeligt for mig, at den eneste, jeg kunne vende mig til, det var Jesus. Og jeg oplevede, at Jesus han fyldte den længsel. Jeg oplevede, at han fyldte det tomrum inden i mig. Det oplevede jeg. Og det tror jeg, at han kan gøre for alle. Jeg tror, at han kan, om ikke andet, så kan han i hvert fald lindre den smerte, det er at være single. Og det tror jeg, han vil gøre.